alle sammen, og velkommen til vores kanal. Ja, YouTube-kanal. Vi hedder simpelthen Clement og Daimi, og vi har simpelthen lavet vores kanal. Det her det er vores allerførste video på den her kanal her. Og vi vil egentlig bare fortælle jer lidt om os selv. Så Daimi, hvis du starter, kan du fortælle noget om, hvad du laver i din fritid? Jeg er 8 år, og jeg kan godt lide at spille Roblox og spille Tugabuga og være ude på trampolinen ude i vores have og dyrkespring. Ja, og jeg hedder så Clement. Jeg er lige blevet 13 her i maj. Og jeg kan godt lide at spille PlayStation, blandt andet hvor jeg spiller FIFA eller Fortnite. Hvis I godt kunne tænke jer at se sådan nogle gaming-videoer der, så må I selvfølgelig gerne skrive det nede i kommentarfeltet. Ellers så kommer vi mest til at lave sådan nogle virkelige videoer. Så gaming-videoerne, det er sådan lidt... men vi kommer til at lave sådan nogle virkelige videoer, sådan noget, ja. Og vi håber egentlig bare, at I vil følge med på kanalen og like og subscribe til os. Det vil vi i hvert fald blive mega glade for, og det motiverer os mega meget til at lave sådan nogle mega gode videoer som den her. Ha' en mega god dag, og vi ses i de andre videoer. Vi ses!